mange forskellige stillinger eller andet. Det håber jeg ikke, men det er det så. Det bliver nok lidt frækt. Vi skal jo have bare ben. Ja, kan I gætte jer til, hvad det er? Pole dance, det er kvinder, der gør det. Og det er ikke, og det er slet ikke mig, der gør sådan noget. Jamen, jeg har valgt, at vi skal danse noget pole dance, for det synes jeg er ret spændende. Og så har jeg fundet Eva her, som skulle være rigtig, rigtig god og dygtig. Så vil hun lige give et lille show, og så skal vi op bagefter og prøve stangen af. Men til underholdning til fyre og sådan noget, det ved jeg sgu ikke. Altså, det var ikke noget, jeg ville springe ud i. Men... Så hvis jeg starter med at vise de første trin. Kommer ud i bredstående, sørg for at få hofterne med. Godt. I kan jo tænke på Chippendales. Ja. I kan lave nogle lidt andre bevægelser end pigerne. Fordi pigerne, det er med numsen ude, ikke? Så altid, når det er, at I skal lave et spin, så har I den inderste arm højt oppe, så den er strakt. Tager fat med den anden hånd, træder et lille skridt og kommer rundt. Ja, det ser jo skide nemt ud. Og så lidt ned i knæ. Ja. Hoften fremad. Ja. Jeg går simpelthen. Ja, så du tager bare fat. Kom lidt tættere på. Du behøver ikke at stå her længere. Så kan jeg få et job som... Det kan du. Okay, helt sikkert. Så gør jeg det. Så tættere ind på stangen og gå rundt også. Ja. Ja, det er flot. Godt. Og skal jeg så svinge nu, eller hvad? Ja, så et skridt, og så bare svinge rundt. helt vildt, sådan. Men det skal jeg nok få. Det... Sving. Hey! Nu bliver jeg. Okay, hvordan er det? Men gå frem. Godt. Så stå først 4 hofter. Godt. Samle benene. Skift med knæene. Godt. Og så gå rundt om stangen. Ja. Godt. Begge højt, og den anden Det var hånd. den inderste. Ja. Og det er den inderste, ikke? Ja, Og så gå et skridt, og så sving dig rundt. Så snurrer hun rundt. Så inderste arm højt op. Godt. Ja, flot. Hey. Og så inderste ben. Gå et skridt, og så sving med det yderste ben. Ja, flot. Rundt. Vil du gerne have sådan en stang hjemme i lejligheden? Ja, det har mig og Joy talt om i 2 måneder nu. Og så er der jo den klassiske, som også altid skal være med, en body roll. Så brystet ind. Ej, det ser nemt ud, det der, synes jeg. Kom Samuel, så nu skal vi lave body roll her. Body roller. Yes. Hvad siger du? Så brystet ind først. Se min. Brystet ind. Ja. Og det er ikke, fordi jeg har fået det før, det skal vi ikke tro. Benjamin, han havde rollet. Jeg håber, I synes, det var sjovt, og I fik lidt sved på